Vi har set prototyper på telefoner med indbygget projektor før, men de er altså ikke kommet på markedet endnu. Men nu er Samsung altså på trapperne med den, som de kalder for Beam. Den blev lanceret i går under navnet Halo, men det bliver altså Beam, den kommer til at hedde, når den kommer ud på markedet. Skærmen er 3,7 tommer stor og selvfølgelig med touch, og så er den med såkaldt Super AMOLED. Det vil sige, at skærmen den skulle være meget, den er meget skarpere, også i sollys, så man kan altså se på den, når man går rundt ud i solen. Og så skulle den også være, ja, den skulle være meget mere bedre optimeret til batteriet, så den ikke bruger så meget strøm. Telefonen den er 14,9 mm tyk, og den føles egentlig ikke specielt tung, men når man lige har den i hånden, så virker den ret stor og klodset. Styresystemet i Beam er Android, og altså ikke Samsungs nye barter. Og det vi lige har prøvet på den, det ser rigtig lækkert ud. Det går hurtigt, typisk Android. Og ikonerne de er flotte, og de ser ud til, at jeg synes, at Samsung lige har været inde og tilpasse dem, som de synes, det skal være. Så man kan faktisk så genkende lidt af Samsungs eget design på den her telefon. Kameraet det står til at være på 8 megapixel. Men vi har fået at vide, at når den kommer ud i butikkerne, så bliver det altså kun 5 megapixel, der er på telefonen. Men den helt store top feature på Beam er selvfølgelig, at den har indbygget projektor. Og det synes jeg, vi skal have en smagsprøve på. Samsung anbefaler, at man holder sig på max. 50 tommer, hvis billedet det skal være godt. Og som man kan se her, så er billedkvaliteten måske ikke helt på niveau som en rigtig projektor. Det er selvfølgelig også en mobil, men jeg synes faktisk, det ser ret fornuftigt ud. Udover projektor, så er der selvfølgelig også Turbo 3G, Wi-Fi og GPS og alt muligt andet, man forventer af en toptelefon i dag. Telefonen kommer på markedet i andet kvartal i år. Prisen den er stadig til diskussion, oplyser Samsung til os.